Hej, jeg hedder Henrik, og jeg kommer fra Midtjysk Kran Elektro. Jeg har et produkt, jeg gerne vil præsentere for jer. Vi får rigtig mange tilbagemeldinger på det her produkt, som hedder ARC. Det er vores bestseller inden for radiostyringer. Den er vi super glade for, fordi kunderne giver så mange gode feedback på, at den er ergonomisk og let at bruge i hverdagen. Den er samtidig modstandsdygtig og robust, så skulle man komme til at tabe den, så skal den nok holde til det. Og udover det, så er den med i en cover, så man kan sætte den ind i, og samtidig gøre den endnu stærkere og modstandsdygtig. Den har en høj teknisk klasse, IP66. Den er programmerbare kanaler op til 62, og den har automatisk kanalfrekvenssøgning. Den har en unik i-chip, så du kan låse den i forhold til, at andre ikke skal bruge kranen, hvis det er over 8 tons. Så har den en aftagelig on-off, så du kan sikre kranen, hvis det er. Samtidig så har den en lang rækkevidde, så du samtidig kan fange kranen på længere områder. Som sagt, fordi vi får de her gode tilbagemeldinger fra vores kunder, og fordi vi kan se ud i markedet, at det faktisk er et produkt, som virkelig holder. Og jeg synes, I skal give os et kald, og det kan I gøre ved linket nedenunder. God dag til jer.